Jeg er ikke bange for dig. Det burde du nok være. Nu har jeg det. Nej, jeg har det. Olli, må vi se et røv, eller hvad? Må vi se et røv? Må vi se, hvad vi kan med en Plads din røv, baby. Booty-shake. Plads din røv, kom så, Olli. Fuck den booty, bitch. Må vi se de stive lem? Han så rundt i ølkassen. Så rundt i ølkassen. Er du klar igen, flere? Bunden? Hallo, Oliver, skal vi have noget vodka? Skal du bunden? Skal vi have noget vodka, Oliver? Sådan er vi altid. Må vi godt se de glemme, Oliver? Kan jeg bunden? Okay, hvem tror I, hvem mærker? Jeg skal lige mærke den her. Ah, det er en fjerde. Okay, hvem til? 1, 2, 3, Olli! Ellers sorte, jeg havde fjernet mig, hvis jeg var dig. Den dreng, han brækker sig så meget i aften. Olli, så tager du samme tur, som jeg tog i går, ikke? Bare til heden, men tak til Jeg tager heden. vinding 55. Så står han ude i Hedensted. Hvad fanden? Så står Olli bare her. Så tager han på game, han gør.